canción. Vi lever i et land, hvor der bliver lavet rigtig, rigtig meget musik. Og rigtig, rigtig meget god musik. Men der er visse folk, som bryder igennem og får vores allesammens opmærksomhed. Og de er selvfølgelig blevet nomineret til denne P3 gennembrud. Og de nominerede er... De nominerede er... Blue Bane. Og vinderen er... Suspekt! Jeg ved sgu ikke rigtigt, hvad fuck jeg skal sige det der. Det havde vi endnu en gang ikke regnet med skulle ske. Men det sætter vi selvfølgelig rigtig meget pris på. Jeg ved ikke, der er nogle få mennesker, vi kan takke. Udover os selv, så er der selvfølgelig Camilla Jane Lee, som har gjort en masse fucking shit for os igennem årene. Og hvem fanden er der med? Søren. Søren fra Playground, den motherfuck. We love you, man. Så tusind tak skal I have.